Steff, nu skal vi til at arbejde lidt med de her mellemtoner. Det er det, som der er mange, der ligesom ikke forstår, at det er vigtigt at kære mellemtonerne. De gør jo det her. Det er jo den dybe tone. Og det er den høje. Så det bliver. Og det er opmærksomhedskaldet. Det, som Gråkosen bruger rigtig meget, det er det, der hedder mellemtoner. Og der synes jeg, at det er bedst, at man ligesom holder hænderne sådan her, og ligesom laver ligesom sådan nærmest en fejebakke. Ja, sådan der. Og der, du skal endelig huske, at der er nogle hul, fordi så kan du bevæge fingrene en lille smule op og ned sådan der, men der skal være åben. Og så gør du sådan, at du siger, altså den høje. Og så gør du sådan her. Ja, men husk nu ikke for meget kinder. Ja, det er ved at være der. Du er sådan stadigvæk lidt markant. Så hvis du øver dig sådan. Hvad siger du der? Det er jo en dybe. Ja, men det er fordi du anstrenger dig for meget. Det var lidt mere, som det skulle være. Du kan også gøre det der. Ja, ikke? Og det blev altså, botthorn til sidst, ikke? Ja, det blev lidt botthorn til sidst, og det er fordi, du manglede stadigvæk at bibeholde den her en lille smule stemme. Men når det er, at man skal have de dybe lyde, så skal du putte meget stemme i. Hvis man skal have de høje, så putter jeg faktisk ikke så meget stemme i. Jeg gør faktisk mere bare sådan her. Så det bliver sådan. Sådan lidt blandet. Kan du høre det? Nu kan du høre den. Nu er den meget hul. Det er fordi, jeg har fingrene op. Så det er alle de der mellemtoner. Der skal næsten ikke nogen fingerforskel til, før det giver et stort udslag i selve lyden. Prøv at sige igen, hvad du siger med din mund. Du klarer det udmærket, men du er ligesom sådan meget. Ja. Ikke, så det bliver mere markant. Ja, men du er ved at være der. Men du kan godt stadig mærke, at du er meget markant. Ja. I det der, du er meget sådan kontant. Men jeg gør det, jeg slapper mere af. Altså, man skal ligesom tænke, åh, pyld være med det hele, ikke? Du skal ligesom lære at få lidt mere kontrol over det der. Du kan godt høre, at jeg bruger lidt forskellige måder at putte lyd igennem. Og det skal du ligesom selv finde ud af med. Det er sådan lidt forskellige måder at gøre det på, ikke? Ja. Det var faktisk meget god. Og du kunne godt høre på den båndoptagelse, vi hørte derinde, med den gås. Kan du huske, du sagde, jamen jeg synes, det er lidt svært, at jeg kan ikke rigtig få den til at lyde som den gås. Og så hørte jeg båndoptagelsen, så gik jeg lige ind og gjorde sådan her. Og så sagde jeg, nej, det var lige præcis sådan. Og det var lige præcis sådan. Ja. Så man skal passe på med at få meget. Det er for dominerende. Mere sådan. Som jeg plejer at sige, julemandsgrin. Mm. Nu er de fleste, de har set Simpson med ham klokken der. Det er sådan lidt, man skal øve sig lidt på det der. Det er. Så det er ligesom at styre det der. Men du kan også sige. Hvis du bedre kan. Men det bliver igen lidt svært at styre det. Jeg synes, det er nemmere at gøre. Når det er, man laver den slags mellemtoner. Men hvis fuglene kommer lige over en.
der kan man godt sige da. Og det er det, jeg prøver at lære de fleste, fordi den sidder normalt lige i skabet. Ja. Så nu prøver vi den måde i stedet for. Så siger du. Du skal ligesom få den to break the reed. Det er faktisk en der har du lidt mere styr på det faktisk. Ja. Jeg kan bedre end Jeg plejer at sige, at der er mange veje, der fører til Rom. Hvor i bund og grund skal du bare prøve at få den lyd, som lyder mest som den grågås, du hørte der før. Og kan du bedst eller måske bedst så gør man så det, man føler, der er bedst. Jeg synes, at man kan bedre styre det ved at sige så du kan udmærket øve dig på det, eller det der der er mange, der også føler, at det synes de ikke, de er hurtige nok til. Du kan øve dig uden kan. Ja, det er rigtigt nok, du kan godt. Det er dengang med Anne Kalle, da jeg skulle lære det, der øvede jeg mig sådan. Så kan man øve sig efterhånden med at være lidt hurtig med det uden kan. Så går det ikke ud over familien eller sin omgivelse, man kan udmærket gå og sige da. Og det kan du så arbejde med. Jeg kan gøre det rigtig hurtigt, ikke? Ja. Men det, man skal passe på med, det er ikke at have det for markant. Man skal ligesom få det til at flyde lidt mere ud. Så kan du høre, det er de der mellemtoner, ikke? Ja, fordi jeg har øvet mig på den der. Og så har jeg fundet ud af, at jeg hoster lidt. Men ja. Så bliver det sådan en maskinegevær, fordi jeg kan gøre det der. Ja, men det kan man også. Man kan sagtens bruge det til noget, det der også. Men lige præcis den der skulle du helst putte lidt mere stemme i. Så får du den der. Hvad siger du der? Ja. Super godt. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg laver med mine fingre. Nej, men det styrer det efterhånden, men det er allerede super godt, det der. Ja. Er det? Og det kræver. Ja, for du siger. Jeg siger. Sådan kan jeg bedst styre det. Men der er det. Det er meget vigtigt at bevæge fingrene samtidig med, at man laver det der. Så det er, nu din far, han er jo suverænt god til trommer, og du lærte jo også at spille trommer ganske habil. Man skal lære at kunne flere ting på én gang, når man skal lære trommer. Det er præcis det samme der. Ja. Så du skal lære at styre det her samtidig med, at det her det kører for sig selv, det her det kører for sig selv. Men oven i hjernen, der ved du, samspillet mellem de der to ting. Kan du se? Der er meget, meget lidt forskel på det, men det betyder utrolig meget i selve lyden. Ja. Jeg synes, du klarer det rigtig fint. Er der fremskridt? Ja, store fremskridt, det er der. Hvad skal jeg så øve mig på nu? Jeg synes, du skal arbejde med de der mellemtoner. Prøv at få det så afslappet som overhovedet muligt. Og lad være med kinderne. En gang imellem, når du bliver overivrig, så ja. Kører det sådan der, ja. Og så får du det der markante. Ja. Du ser ikke mine kinder blive pustet ud på noget tidspunkt. Nej. Og hvad var det så, du sagde, du siger nu? Du det der, de der mellemtoner, der sagde du nej. Ja, jeg siger lidt forskelligt, men du er meget vigtigt, at du åbner lidt. Den her finger åbner du lidt også, og så åbner du lidt der. Se, sådan her. Ja. Ja, ikke for meget med fingrene sådan der. Prøv igen.
er super godt. Ja, super godt. Nu åbner du den igen. Kan du høre, der er mærkbart forskel på de to? Du kan også lave en kombination på igen. Ja, det lyder godt. Kan du se det? Det er fordi, jeg ikke kan styre begge to på samme. Ja, det er det, godt, man skal lære. Det er derfor, jeg sagde det der med trommerne. Der skal du jo lære selvfølgelig at store trommen. Skal du lave nogle rytmer med. Du skal også bruge hi-hatten, og du skal bruge lille trommen, ikke? Ja. Og det er nogle bestemte rytmer, man kører på forskellige måder, ikke? Ja. Og det er sådan nogenlunde det samme. Ja. Så man skal ligesom lære det, og det er kun øvelse, der gør, at du får styret de der to ting. Det værste, man kan gøre, det er at blive for anstrengt med det. Ja. Fordi så bliver det helt krampagtigt, den går ikke. Det er bare fuldstændig, det kan vi bare, det her. Men de toner, jeg lige lavede, det er nu sammen med dig. Ja. Hvornår bruger jeg dem? Det er ikke, når de er langt væk. Det er, når de er ved at komme ind. Ja, men det er det, man kalder en greeting call. Når den er langt ud. Ja. Det er grågåsens kaldesignal. Og jeg plejer at gøre det. Jeg laver to forskellige højder. Er det din hånd, der bliver styrt? Ja, lidt forskel på de fødder. Så du kan se, at jeg bruger den her finger og ligger ind. Ja, men det er fint nok. Du skal lige køre lidt mere små med det. Når det så kommer tættere på, så skal du illustrere flere forskellige gæster snakker. Og den gås det over. Den siger... Den der, og den her, så man kører lidt forskelligt. Det kan være en ungfugl, der kalder på sin mor, ikke? Men det er også fint nok, det der. Hvornår bruger det? Jamen det er, når de er tæt på. Det er, når de lige ind over eller tæt på, eller sådan noget. Det er fint. Det er... Super godt. Det var så en gås. Det er den, der står derovre. Den sagde lige det der. Nu skal den gås derovre i hjørnet. Den skal sige noget andet. Hvad siger den så? Det kan være det. Jeg er ikke stå på, hvad jeg laver. Nej. Men du skal bare huske, at der er for mange, der tror, at de skal bevæge den frem og tilbage. Sådan der. Du skal lave en gås med en måde, du holder fingrene på. En anden gås med en anden måde, du holder fingrene på. Eller sådan her, eller sådan her. Men ikke alt sammen på én gang. Det skal være forskellige gåselyde. Det skal være individuelle gæster, der siger noget. Mm. Det andet, det bliver sådan en stor gang ruskum snusk. Hvad er den her? Nej. Nu gør jeg ikke død. Ja, det er en ting. Og så... Hvad siger du der? Jamen der får jeg Breaking the Reed, der er et stort langt. Ja, fint. Var det okay? Jamen det er fint. Du kan høre, at du kommer op, ligesom jeg gjorde, ramte den, og så trak du den tilbage. Hvis nu du gjorde sådan her. Du kan høre, jeg breaker the reed en lille bitte smule, samtidig med. Det er fint også. Det var da super godt, det der. Ja, der er du ved at være for anstrengt igen, ikke? Prøv at holde den op, ikke? Næsten stort set, som jeg gjorde. Kan du se det? Mm. Det kan du godt høre, ikke? Jo. Ja. Så det er det, jeg prøver at råde de fleste mennesker til, det er, prøv en gang at bruge fantasien. Nu er du fremkommet med en lyd. Den kan du bruge til én ting. Nu skal du komme med en anden lyd. Så skal du komme med en tredje lyd. Da jeg øvede mig på det her i sin tid, så er det klart, så gik jeg rundt og lyttede til gæs. Så er det, hver gang, det jeg også har gjort den her gang? Ja, altså hver gang der kommer en gås,
Jo, men du kan også lytte til mig, og du kan lytte til mine optagelser og sådan noget der, for jeg prøver så vidt muligt at ligesom forklare det her. Jamen, det er lige for at sige til kameraet, at det er det, jeg har gjort den her gang. Ja. Jeg lyttede til dig, ja. Og jeg lyttede til levende gæst. Ja, ja. Men det jeg gjorde, det var, at så hørte jeg en gås, den skreg på den der måde. Så prøvede jeg at tage mit kald og prøvede at se, jamen, hvor tæt kan jeg egentlig komme på det kald, som den har frembragt. Hvor god er jeg til at lave den lyd? Nogle gange så er jeg siddet op i et fugletårn. Så er jeg selvfølgelig lige kigget, er der nogen ornitologer? Nej, der er ingen ornitologer nogen steder. Så har jeg selv lyttet til de gæster ude. Og jeg kan huske en dag, hvor jeg havde dårligt med min kone. Og så siger jeg, nu skal du ligesom høre. Nu prøver du at høre lidt på afstand. Hvor god er jeg til det der? Og så hørte vi sådan en gås, den kom med et eller andet. Så skulle jeg prøve. Og efterligne det, og så siger jeg, ej, det var rigtig tæt på. Godt. Så husker jeg nogenlunde, hvad var det, jeg sagde? Ja. Og på den der måde, så lyttede jeg til de faktiske gæs, og prøvede efterligne deres enkelte signaler, så godt jeg nu kunne. Og så havde jeg en person ved siden af, der kunne rette mig. Og jeg fandt ud af, at de sagde jo alle mulige forskellige lyde. Og jeg kunne ikke komme i nærheden at sige dem alle sammen. Det kunne man ikke. Men så finder man ud af, at jamen, altså, den der var jeg god til. Og det der, den sad også lige i skabet. Den der, der skal jeg lige øve mig lidt mere på. Og så efter forhånden fandt jeg ud af, ved at betragte gæssene, jamen det betyder nogenlunde det der. Det vil sige, det siger de, hvis det er, at de skælder en anden gås ud. Hvis så ungfuglene kommer væk fra forældrene og kalder på forældrene, så siger de den anden lyd. Okay, så prøver jeg at huske det. Og det var jo... Og det var det der ungfuglene sagde. Så det drejer sig om selvfølgelig at være god til at huske de forskellige ting. Men det er klart, hvis ikke du har øvet det på at sige det på kaldet, så kan du aldrig nogensinde fremkomme med det. Så kan du sige, åh, det der, det er en ung fugl, der siger det. Men hvordan siger det på kaldet? Det kan jeg jo ikke. Ja, man skal også nogenlunde vide, hvad de siger, fordi jeg har hørt det der tyt, tyt. Det ja, ja. Betyder, det er advarselskrig, ikke? Ja. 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 Det er som nogenlunde det der, ikke? Ja. Men jeg så en alenegås, der fløj over her i marken for en dag. Den sagde sådan meget metallisk mærkeligt. Ja. Den lyder har jeg ikke hørt. Altså, den kan man ikke få frem af det her, eller? Ja, det kan du muligvis godt, men jeg skal jo lige høre, hvad den siger. Ja, den sagde sådan noget mærkeligt helt alene. Den var de der ved, men meget sådan metallisk. Okay, men det kan være, det er, fordi den har set dig, måske, eller ja. Set noget andet. Så er den fløjet alene op. Hvis den har gjort det... Det lyder mere sådan... Men sådan lidt mere... Ja... Ja, lidt mere sådan der. Jamen det er også... Hvad betyder det så? Jamen det er sådan lidt af et advarselskald også, ikke? Ja. Ja, okay. Men mange gange, når du hører, at de flyver alene sådan der, så er det jo, for eksempel lige nu, hvis det er en gås, der har fløjet alene, så er der højst sandsynligt, været en gase. Det har nok været en gase, der har fløjet alene. Og hans gås ligger måske et eller andet sted dernede på æg. Og han har set et eller andet, som han ikke kan lide. Så flyver han over området, hvor hun er, og kommer med det der. Og så kan hun høre, okay, nu skal jeg altså sidde. Og gæssene gør det ved, de kan godt sidde og hygge sig lidt og kigge, men hvis der er et eller andet farligt, så gør de sådan, de rugende fugle, de stikker deres næb ind under vingen, og så bliver de fuldstændig flade, fordi de ved udmærket godt, de har et orange næb, og det kan ses. Så den stopper hunderne, gæssene, ind under vingen, og så bliver de jo meget mere kamufleret. Så hvis hun hører, han kan se det hele ovenfra, man kan jo altid se tingene bedre ovenfra. Han flyver rundt og holder vagt. Oh, der er en ræv. Og så, nu skal jeg dække mig, fordi min mand har lige sagt, det er farligt, og så ligger hun sådan der. Indtil han for eksempel flyver over på et tidspunkt. Har de en lyd af ham. Og så hun kommer måske med lignende lyd, ikke? Ja. Det der, det er nemlig en hygge. Det er sådan en, de hyggesnakker med hinanden, ikke? Ja. Jeg skal lige se. Åh, vi filmer. Jeg skulle lige være sikker. Okay. Men prøv så... til. Nu gør du det. Du gør sådan her. Lidt mere stemme i. Det er en mellemting mellem de to. Ja, det er meget tæt på. Ja, så kommer jeg til at sige, ja. Det skal jeg ikke det sidste, hva'?
Ja. Og husk at åbne fingrene inde. Ja. Nu er du også en pige, så jeg putter lidt mere stemme i. Og jeg vil ikke sige, at det er svære for en pige. Det er, fordi du ikke lige har 100% fat i, hvad det er for en lille smule mellemgrå stemme, du putter ind i. Men det er kun et spørgsmål og øvelse. Jeg synes, du klarer det. Super hammerende godt. Prøv det igen. Og nu tager jeg. Ja. Man kan bare sige det til sidst. Ja, men det er kun et spørgsmål om øvelse. Fordi det der med at få kontrol over, hvornår kaldet brækker over, hvornår, der kan du øve dig sådan gæs, der laver det, man kalder at jodle. Det vil så sige, at bladet brækker over på et tidspunkt. Og blisgæsene har den helt op i de allerhøje strofer. De kortnæbede har det lidt dybere. Og så er der sædgæs, de spænder over dem meget forskelligt. Nogle af dem kan lyde som kortnæbede, andre kan lyde som lidt brummere. Det er gæsene, det er hunderne, der er lidt dybere i det. Men, og gårgæsen også for den sags skyld, men de brækker alle sammen over. Kanadagåsen, den er decideret. Altså, den brækker direkte over sådan der, ikke? Imens gårgæsen, de kører ligesom sådan her. Altså, de kører lige. Altså, det kører ligesom det der bræk over og ikke bræk over, bræk over og ikke bræk over. Sådan ligger det lige der. Og du ved godt, at som vi siger, at jodle, det er det der. Altså det kan jeg jo ikke jodle særlig godt, vel, men det er lige det med at brække over. Og de små gæst, de jodler. Så derfor, når jeg skal efterligne det uden kald, så siger jeg gerne, de siger blip-bip, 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 blip-bip. De kører lige det der, hvor det brækker over hele tiden. Og det gør gråkonsen faktisk også, bare i nogle dybere, mere hæse strofer. Du kan godt høre, jeg brækker den lidt. Ja, for man tror, du laver to forskellige lyde, men det gør du ikke. Du brækker bare over. Det jamen, jeg brækker lige over. Ja, det vidste jeg ikke. Og det har noget med lufttrykket at gøre, og noget med, at jeg snærper læberne lidt mere over. Sådan. Ja. For jeg det er to markante lyde. Det er... Det hjælper også med back pressure. Der må jeg indrømme, der tager jeg mit ord igen til mig, fordi det kunne du altså. Nå, okay. Så der kan du høre, det kan du altså. Så det er fint, det er lige så godt som alle. Det dygtigste, det der. Når det kommer helt ned i den dybe der. Så det behøver du ikke. Du skal bare huske, hvornår skal jeg tage det i brug, og hvornår skal jeg ikke tage det i brug. Ja. Det er, når de kører lige rundt omkring. Ja. Og nogle gange, hvis der er en gås, der lander, det sker jo nogle gange, at de ligesom, der er sådan en gås sidevind, og så ryger fuglene ud og lander derude lidt ud i sidevind. Og den går derude og spiser lidt. Så nogle gange, så kan jeg godt sidde sådan stille og roligt. Og der skal man huske ikke at overdrive det. Der siger jeg, men du kan også sige,
Ja, men der så kan du passe på ikke at brække for meget over. Ja, det kommer jeg til. Ja, tvært ikke brække over. Jamen, du kan ikke brække over der. Nej. Og det er fordi, den går lige derude. Og det jeg gerne vil, det er at illustrere, at de lokfugle, som jeg har rigtig, rigtig tæt på, de snakker med den, eller den kan høre dem snakke. Mm. Så det må ikke blive for overdrevet. Det er bare sådan en ganske svag for det er det, de vil sige normalt, ikke? Og for eksempel den ene gås, den kunne man jo alle sammen sige, hvis nu der ikke er flere gæs, og den er tilfældigvis landet, så kunne man sige, skal vi snuppe den der, ikke? Ja, vi snupper den der. Nu! Og så ryger klappen op, og så flyver den væk, og bang, bang, så bliver den nedlagt, ikke? Men det kan jo også være, at den går der lige så hyggeligt. Og så kommer der fire gæster ud, de ligger og kører sådan på tværs. Så vil jeg lade den blive der. Så kan jeg også snakke med de andre. Og hvis det ikke bliver alt for overdrevet, det er mere sådan... Så kan jeg, og fordi de er ikke så langt ude, så kan jeg få dem ind til skud. Og når de kommer ind og siger, nu, så popper man op, og de fire fugle, de kommer ind på stive vinger. Bam, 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 de ryger ned med det samme. Og så den der, den flyver pludselig skråt op og skal have vinden under vingerne. Og så der er måske en mand, han har et skud tilbage, og der er en over på flanken, han har et skud tilbage. Så bliver den lige snuppet også. Mm. Det er meget også tæt på. Så hvorfor skyde den, når der kommer fire ind? Ja, men igen, ja. Du kan risikere, at de der fire ikke kommer ind. Så det er kun spørgsmålet, hvis en fugl har landet, så skal du holde den der. Fordi der er chance for at komme ind. Men hvis nu de kører ud i periferien, og den her, der kommer på stive vinger ind, og den, det ser ud som om, den lige vil flyve over, den er ikke mere end 10 meter over hovedet på dig, så er det så spørgsmålet, jamen skal vi vente på de fire og tage chancen og lade den på, eller skal vi tage den ene? I plejer at tage de fire, ikke? Jo, det gør vi jo ofte, men det er tit, jeg spørger gæsterne, skal vi tage den ene? Og det er jo en sikker fugl. Mm. Så siger de, om det er lige meget med de fire, det er ikke så sikkert, vi får dem. Det er en sikker fugl. Det er da i hvert fald en fugl på tasken. Okay, vi snupper den ene. Nu! Babam! Så ryger den ned. Så har de der en fugl med hjem. Yeah. Og nogle gange, så er det blevet sådan, at vi har ladt den gå. Og så de fire, de er lige... Ah, det vil lige alligevel ikke. Nej, ja, det er rigtigt. Så kan man jo sidde og æve sig bagefter over øve. Ja, vi skulle have snuppet den ene, for den var 100% sikker, ikke? Det skete faktisk lidt ofte sidste gang, Ja, så det er tit, jeg spørger, når det er. Ja. Jeg siger, drengen, nu røg den ene fars. De fire der, vi tog en chance, men den glippede. Hvad skal vi gøre resten af jagten? Tager vi de enkelte sikre fugle og lader lige meget, hvordan der vil ledes, lad dem være? Eller skal vi blive ved med at tage chancer på, eventuelt få de nye ind? Mm. Så er der flere, der siger, at vi tager de enkelte fugle. Men så gør vi det. Mm. Og det er sjovt det hele, det er, inden man har set sig op. Så kun ved at tage de enkelte fugle, så er man faktisk skudt 10-12 fugle. Ja. Fordi man har taget de, der kommer mange enkelte fugle ind. Og så hvis man gambler på den, der kører derud, så er det klart, sådan er det jo med gambling. Nogle gange så taber du, andre gange så vinder du. Men er der en fugl derinde, og den er sikker, og du siger, okay, jeg tager den der hver eneste gang. Så efterhånden, så tæller de enkelte fugle op, og inden du ser dig om, så er du skudt 12 gæst. Så er det så spørgsmål, er vi ikke tilfreds? Vi har fået 12, ikke? Mm. Lad os skride hjem. Så har man alligevel fået det, man gerne ville, ikke? Jo. Og grunden til, at den ene kommer ind alene ofte, det er, fordi den gerne vil søge sin... Ja, men det der sker, det kan jo være, lad os bare sige det, at den har været ud af 5 fugle. Det er en flok ud af 5 fugle. Og de der 5 kommer ind for en uge siden, og det er over på en mark derovre, der ligger også nogle dygtige gåse her. Nu, og bam, så bliver der 4 fugle skudt ned, og den ene, der flyver af, væk, og den er væk. Så ligger den jo hænger lidt på. Den hænger sig altid på nogle andre. Det skal den nok gøre. Den finder nogle andre, der ligesom kommer i nærheden af. Men den flyver alligevel indtil videre rundt alene, indtil den finder sig en mage, højst sandsynligt til næste år. Men den her denne her sæson, der har den jo ikke nogen med. Mm. Og så lige pludselig, så er der noget, der lyder tiltagende. Hov, der står en flok gæs. Jeg er jo alene, så jeg går lige ind og så ser, hvad der sker af spændende ting. Ja. Så glider den ind, ikke? Ja. Fordi det er en individuel gås. Mm. Og den kommer ind. Den er måske lidt mere tiltro til ens setup, end de der fire derude. Mm. Man kan jo risikere, at den der gase, som fører de her fire fugle, hvis det er en gase, at den er, lad os bare sige, 11 år gammel. Mm. Og den siger, ja, er godt nok du. I har taget fusen på mig de sidste 3 sæsoner, den sker ikke i år. Så får du ham ikke ind. Nej. Så kan man lige så godt have taget den ene der, ikke? Som har været
kan man sige, gåseøjne lidt dum, ikke? Ja. Men det er et spørgsmål om, om at vurdere situationen. Det er det, der gør, at gåsejagten er så spændende. Men jeg synes, med Kalle der, jeg synes, du klarer det helt suverænt godt, altså. Ja. Jeg vil ikke være sporked af at have dig med ude, og du trutter i kaldet og ligger og arbejder med nogle gæst, fordi det er også det, der gør det. Øvelse gør mester, så du er derude og ligger og arbejder med de fugle, så bliver man også bedre og bedre til det. Ikke? Ja. Så på et eller andet tidspunkt, så kan du nogle bestemte lyde, som du siger, okay, det der, det er min lyd. Ja. Du hører gåsen, gik, eller klak, eller hvad det nu er, de siger. Ikke? Ja. Og så siger du, oj, den der, det er min lyd. Den kan jeg, det ved jeg. Ja. Og så efterligner du den lyd. Ja, det bliver meget spændende, når jeg prøver det rigtigt. Og det kan være, at det er det, at de gerne vil høre den pågældende dag. Ja. Du kan også risikere, at du trutter den lyd der, det er de blæsende ligeglade med. Så prøver du en anden lyd. Så lige pludselig så rammer du noget, de godt kan lide, og du kan tydeligt se. Du kan se, de reagerer. Det gør, at når de kommer flyvende sådan, wup, så plejer de lige at gøre sådan her. Wup, de stivner lige en gang, hvis der er et eller andet. Det var det samme med din far og jeg, når vi skød vadefugle. For eksempel, der kunne komme sådan en strandskade, de flyver sådan derude af. Og så lige med det samme, så gjorde de sådan, stivner det lige, ikke? Og hvis det var langt ude, så kunne man faktisk se, at det tog et stykke tid for kaldet at komme derud. Så kom de først bagefter, fordi lyden skulle lige derude ud. Men du kunne tydeligt se, når der er et eller andet, de kan lide, så reagerer det med det samme. Og det er det, man skal læse, om det er ind eller gæs, eller hvad det er. Skal du læse hele tiden. Ja. Okay. Ja. Det var en fin lektion. Tillykke med det. Tak. Ja.